Vi starter på et nyt år, og derfor vil jeg lige lave et kort tilbageblik på 2016. En af de begivenheder, der var i 2016, det er, at vi har fået en ny adresse. Fra Elværksvej nummer 50 til Energiporten nummer 8. Og det er ikke fordi, vi er flyttet, men det er jo fordi, der sker så meget i det lokalområde, hvor vi befinder os, at det har været nødvendigt at lægge vejen om. Vi har samtidig fået en adgang cykel- og gangsti hen over Belvedere-kanalen, og derved har vi en nemmere tilgang til Teglholmen, end vi har haft tidligere. Det bedste, der skete i 2016 for udstillingen, det var motoren, I ser her bag ved mig, Holeby nummer 1. Den har vi fået liv i igen efter mange års ihærdig indsats fra rigtig mange mennesker igennem årene. Den indgår nu i vores faste ugentlige motorstartsprogram om onsdagen kl. 14. Dermed er samlingen af historiske dieselmotorer nu komplet i Dieselhaus, og det er med til at understrege Man Diesel og Turbos mere end 100 års historiske indsats på udvikling af dieselmotoren. Jeg kan derfor love, at 2017 også bliver et spændende år for Dieselhaus og alle entusiasterne omkring det. Et rigtig godt nytår herfra.